Nå Jakob, fortæl os, hvad der er sket. Jamen, der ligger et rådyr dernede. Vi har fået. Ja, der skal ikke gås. Vi er gået 30 meter. Hvordan kom vi herhen? Jamen, vi har kravlet det sidste stykke. De kom ud. Står der 3 nede i lavningen dernede. Og så var vi ellers nede og kravle frem. Og så kom der et godt skud. Ja, den ligger der bare. Ja. Og det er de allerførste rådyr. Allerførste rådyr. Så hvad er det, du har skudt sammen med mig nu? Ja, vi var på en jagt nede i Vordingborg. Der fik jeg en fasan. Første stykke vildt. Første fasan. Og så har jeg været på en gåsejagt. Første gås. Og nu har jeg været på første bukkejagt nogensinde. Og fået første rådyr. Det er helt fantastisk. Så ja. Fedt.